Dag, velkommen tilbage. Vi fortsætter, hvor vi slap. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det, men jeg gjorde det. Jeg sad lige og rode med opgraderingerne her, imens jeg ikke optog. Hvorfor jeg gjorde det, det ved jeg ikke. Så, men man kan vælge forskellige ting, sjovt nok. Og over til højre, så kan I se, om det er til gavn, eller om det er noget, der får din stats ned i forhold til, hvad du vælger. Så, men jeg har lige valgt alt bedre, mere eller mindre. Og der er forskellige dele, så man kan skifte. Og det har jeg gjort. Så, men jeg skal nok holde jer opdateret undervejs. Men vi har åbenbart fundet lidt forskelligt. Så det brugte vi. Ud fra, at vi skal snakke med ham. You lost control. That thing was trying to kill us. It's not like you don't get anger in a fight. Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you... I haven't been sick in a long time. I'm better now. Fine. Come on then. You want me to hit you? I want you to try. Ow! What are you... Try again. Why are you doing that? Too slow. Try again. Cut it out! Weak. Again. Again! Stop it! Again! Your anger. You can get lost in it. That ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready. Who was that? Quiet. Come on up! There's no use hiding anymore. I know who you are. What's going on? Do you know him? More importantly, I know what you are. Boy, beneath the floor. Now! But you told me never to go down there. Who is that? I do not know. What's he talking about? I do not know. Get in. Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody. Should be bigger. Dobbelt så stor som dig. Long way from home, aren't you? What do you want? Oh, you already know the answer to that. Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on. And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward. You do not want this fight. Oh. I'm pretty sure I do. Oh, det skulle du ikke have gjort. Leave my home. You are going to have to kill me for that to happen. Okay. I warned you. Finally. Oh, det er dejligt, når man er en lille smule stærkere. Whoa, what? How incredibly disappointing. Come on, then. What's up, buddy? Oh, he's fast.
Ja, det går meget godt. Ah, han er hurtig. Åh, oh, shit. Åh, oh, jeg er også hurtig. Åh, oh, shit, han er stærk, mand. Hey, jeg kan ikke komme væk. Come on, man. Ja. Jeg prøver. Jeg har skjoldet! Hvor er du, hvor er du, hvor er du? Åh, oh, shit, det går stærkt! Okay, jeg kunne godt bruge en bue og en pil. Kan man... Nej, det kan man måske ikke. Åh! Oh. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit! Shit. Fuck, han er hurtig, mand. Man, det går meget godt. Okay, det der tror jeg så ikke, jeg kunne gøre så meget ved. What? Oh, shit. Hans søn. Okay. Sindssyg en ass-whooping han får. Ah, det var dumt. Og lige en suplex. Er det det, der hedder i wrestling? Jeg ved det ikke. Holy shit. Who are you hiding? Slow and old. You should never have come to Midgard. Nej, nej, nej. Ej, hvor fæsent. Care to try again? You talk too much. You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house will. Okay. We have a lot of rage. Er du sindssygt, han er også stærk, ham der? Hold nu kæft. Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Der. Okay, man kan også heavy attack, åbenbart. Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Der er du. You are a fool. Ja, der er. Hov, så fik jeg min økse tilbage. Sådan der. Opa! Det går egentlig meget godt. Det der, det er jeg ligeglad med. Ah, crap! Ej, han er så tæt på at være færdig, han er. Ah, shit. Double attack. Nå, det kan man ikke med skjoldet. Det har jeg undret mig over længe. Ej, en gang mere. Come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Sindssygt, hvor han hygger sig, mand. Vi er ikke færdige. Der kommer lige en lille sten ned på dig. Og... lader vi lige et mindre jordskæl. Han er helt sikkert ikke færdig. Lur mig, om den der sten ikke knækker lige om lidt.
Jeg synes ikke rigtigt, jeg får lov at gå. Jeg skal ikke den vej. Glitch? Hvad sker der? Nu får jeg lov at gå. Okay, det var lidt mærke. Nå. Skidt, skidt. Hvor skal vi hen? Hvor fanden er mit hus? Jeg tror ikke, vi skal den vej. Jeg tror, vi skal den her vej. Han er i hvert fald træt. Jeg vidste! When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud. Throw whatever you have at me, I'll keep coming. That old body will give out, but before I end this, I want you to know one thing. I can't feel any of this. Lidt svært ved at se, hvordan den her kamp ender. Your struggle is pointless. You didn't have to be this way. Jo, det havde. Jeg vidste. You can't win. I feel nothing. But you feel everything, yet you keep trying. I'm not. Oh, han kan også. And if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no. Let's finish this. Let's. You can't beat me. Oh, jeg kan. Kom så. Kom så. Åh, det er du. Ej, nej, nej. Dobbelt op på det gode. Det er godt jolle, jeg har. Ah, shit. Det var da dejligt for dig. Ah, shit. Too slow. Ej, han er hurtig, han er. Jeg kan rigtig finde ud af, at jeg skal prøve at kaste den der økse på ham. Ah, det var sådan en dårlig idé. Hold op! Ah. Det er lidt ligesom om, man ikke rigtig får regenereret det der health. Kom så, tøs. Ej, han er hurtigere end mig, han er. Jeg tror, jeg skal prøve at bruge nogle af dem der. Åh, shit. Kom så. Ej, det gik for langsomt. Jeg sagde kæren. What? Ah, den der. Får han en på hovedet nu. Okay. Jeg tror, det må være... Godnat. I'd hope that you, of everyone I faced, would finally make me feel something, but you can't. Ah, jeg skal brække hans nakke.
Kan han ikke bare regenerere efter det? Det er han så nu. Han er fuldstændig klar, fordi nu skal vi have stik af, tænker jeg. Mit health regenererer. Næsten helt. Jeg elsker grafikken. Prøv at se de små detaljer i træet. Impressive. We cannot stay here. Boy. There was so much. I thought. You're all right. I am all right. Come. Gather your things. We are leaving. Thought I wasn't ready. You are not. We have no choice now. Prove me wrong. Yes, sir. Mountain. It's gonna be a long trip. Yes. The mock trees. Whoa. How did this happen? Det må betyde, det er mine træer. Jeg hedder jo Mark. Gå ud fra, vi skal denne her vej. Show journal. Was he? I do not know. What did he want us? Jeg tror ikke, vi skal der noget. Did you kill him? I did what had to be done. Så når man ser sådan noget, så får jeg lyst til at kravle op. Oh shit. Could have died. Hvad er det, der foregår? Alright. Alright. Vi skal den vej. Er der noget, jeg lige misser? Fordi jeg tror helt sikkert godt, jeg vil have opgraderet min rustning og så videre og så videre. Jeg tror bare ikke rigtigt, der er noget desværre. Jeg har gennemført Horizon Zero Dawn, inden jeg startede det her spil, som i forgårs. We do what we must to survive. Animals I get. They're food. Draugr, they're supposed to be dead. But people, they're trying to survive too. Close your heart to it. On our journey, we will be attacked by all manner of creature. Close your heart to their desperation. Close your heart to their suffering. Do not allow yourself to feel for them. No. They do not feel for you. I understand. Altså, jeg har lige gennemført Horizon Zero Dawn, så altså måden det styres på sidder bare totalt i mine fingre. Det er lidt svært at vende sig til at skulle gøre det anderledes. Det der ligner noget, man skal gøre. Has this been here all this time? Why don't you help me up there? I can get a better look. Der er lige lidt små ting der. Nej, jeg skal ikke op. Jeg ved ikke, om jeg kravler mere op, når jeg sender ham op, så jeg skal lige have det her. Hvad er det? Nå, jeg skal lige sætte ham op først, tænker jeg.
Nu skal jeg have ham op. Boost. Okay. Nowhere to go from here. Jo, der er. Bare rolig, far er hos dig. Hvad? Jeg har... Har det der noget med det at gøre? Ja, det havde det sådan. Ah, jeg skal bruge den nu jo. Go. Made it. Made it. Sister. Boy. Yes, sir. What? Det var man dårligt ramt. Sådan der. Tak. Jeg synes også selv, det var en ret god idé. Men jeg tror, det var omsonst. Dobbeltarbejde. That hanging bucket. An offering cask? Mother said Odin's disciples fill them with gifts and hang them where thieves can't reach them. That one looked really old. Foolish. Yeah. Loot. The gods care nothing for them. Men should not pray to monsters. Derfor gjorde man det der. Gimme. Skal vi noget med den bucket der? Ja. Der er noget i den. Ej, for nederen, så skal jeg ned igen. Nå, fuck det. Giv mig noget godt. Crap. Jeg skal gøre det hele en gang mere, mand. Nederen. Kom nu. Det var godt. Jeg har også set det. Og? Hvad er det? Nå, det kan være, vi kommer derop på et tidspunkt. Skal jeg bare boost ham? Nope. Og vi ser, om det betyder noget, min økse stadig er der. Yes. Friendly? Jeg tror, vi skal til højre. They'll try and rob us? Possibly. Men nu vil jeg gerne se, hvad det her over er. Ikke en skid. Jo, vi skal den vej. Kom, økse. Se, men der er også noget der. Ej, jeg hader at miste ting i sådan nogle spil her. Nå, screw it. Nu kan jeg de næste 20 minutter sidde og tænke, var der nu en god økse eller et eller andet, jeg missede? Look. All this time, there's been a protection stave around our entire woods. But the stave's broken there. Did you cut those down? She had marked the tree she wished used for her pyre. Why'd she do that? Hold kæft, hvor er det smukt, mand. Come. No looking back now. Er der ikke? Fordi jeg synes stadigvæk, at jeg mangler det, der var dernede. Det gik over, jeg var nødt til at kigge. Vent lige lidt. Jeg skal lige se, der er noget der. Men det er bare health. Fuck det. Screw it! Ja, send drengen ind først. How long will it take to get to the mountain? Hvad, der var et monster på den anden side. Before winter falls? I do not know. Okay, okay. Are we there yet? Hey, buddies. They don't see us.
Okay. De ser så rimelig beastlige ud, dem der. Hvor er de henne? Der, der var en. Lad min søn være. Hov. Hey. Er der flere? Der er jo jer. Ej. Rammer ikke en skid. Det er meget smart, at han står og skyder efter dem, fordi... Oh crap. Fokus. There we go. Threat indicator. Så er der spider sense. Okay. Mm-hmm. Okay, alt efter farven, så kan man se, hvad der er på vej mod en. Lilla var åbenbart... Hvor er du henne? Lilla var åbenbart, når folk skyder. Søg. Kom så. Åh, oh, der. Er der flere? Jep. Åh, oh, der kommer noget bag ved mig. Der er en, der skyder. Keep the pressure on. Er der en, der skyder et eller andet sted fra? Ja, det gør ham. Åh, jeg elsker, når man kan ramme to på en gang. That is beautiful! Åh, din nar, mand. Fuck you. That's how we do. Can I help? If you want to help, distract them. Whoever is not my focus should be yours. Altså, du kunne sgu da. Kom herover. I can do that. Skal vi have ham til at skyde den ned? Okay, det får jeg så ikke meget ud af. Jeg tænkte, jeg ville prøve at se, om han kunne hjælpe lidt. Det kunne han ikke. Boy, over here. Sir. Sir. There's a Jotnar settlement ahead. Jotnar? Giants. You can read the writing. Some. Just the language is mother now. But they're all sort of connected, so sometimes I can feel my way through stuff I shouldn't know. You know? Oh, undskyld. Det var ikke med vilje. Nå. Lad os lige se. Jeg har på fornemmelsen, der er lidt goodies rundt omkring her. Herinde eksempelvis. Ah, det var bare noget health. Ligegyldigt. Får vi lige testet, om der ligger gode ting i det der. Det gjorde der åbenbart. Sejt. Vi må videre. Han æder med mig hurtigt, mand. Der er en lille spidermonkey på ryggen med det samme. Se, man skal kigge sig omkring, så finder man ting. Søger, du skal finde. Oh, what? Er der sindssygt chok, jeg fik, mand. Han var hurtig. Giv mig et eller andet. Space your shots. Speed cost accuracy. Got it. Se, nu er der også en lækker. Ja. Kan jeg bruge den til noget? Ja! Hvad har vi? Hvad har vi? Hvad er nu det? Light Ruik Attack. What? Okay. Stun. Gå op. Kunne have været fedt med en gang omgang damage. Equipped. Yep. Nå, men det var så det, vi kunne. Hvad skal jeg? Har jeg fået flere? Nej. Nej.
Og det er bare skjoldet. Hvorfor er nogle af dem blå? Er de bedre end de grønne? Tænker jeg. Det der ser sejst ud, så beholder vi. Og så er der hans bue og pil. Ikke noget. Den der har fået en ruin. Go to. Der er ikke nogen. Okay. Holy shit. I think we can go through here. We can? Ja. Jeg elsker det. Løfter han den bare, som om det er en tandstik. There's the mountain. Let's go. Not yet. It's fine. Nu vælter du. Jeg vidste. Vælter og vælter. Falder ned. Father, help! Hang on! Hurry! I'm slipping! Stay calm! Almost there! Come on! Oh, crap! That wasn't so bad. Slow down. Your haste will cost us. Sorry. Well? More drawler. But these aren't moving. Are they dead? I mean, more dead? Boy. Not dead, not dead! Holy crap. Remember, accuracy over speed. Hold nu op, ram et eller andet, mand. Ah, det er nu, jeg kan bruge det der. Yeah, baby. What? Screw you. Oh, idiot, mand. Oh, crap. Skal vi... Årh, den der, mand. Goddammit. Hvor er I? Okay, vi løber lige herover. Og så gør vi sådan her. Hold nu op! Der! What? Sådan der. He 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 he. Sådan. Hvem skyder? Hvem skyder? Hvem skyder? Derop. Skyd den! Ah, der er den der. Need more time. Need more time? Kom nu, mand. Hvad er brugbar? That was the last one. Is that better? Take even more time. It does not matter if you fire only once. Show me control. Loot! Get it! Look at this. Skulle du ikke... ja, jeg skulle lige til at sige, du skulle da læse det her. Hvad siger det? Read it. Oh, this used to be a marketplace. The giants used to gather here to trade with the gods a long time ago. Wonder if Odin was ever here. There's something up there! Kav, det var dumt. Fuck me, man. Se, det skulle jeg jo have brugt nu. Hey, buddy. Tror så ikke, du skal regne med. Haha, du er for langsom. Jeg æder dig fuldstændig. Oh, shit. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at de der superpowers, de gav lidt mere... det var godt timet. Jeg havde lidt mere pondus. Sådan. Er der flere? Hvor er det der? Tøser. Kan man dræbe ham der? Mere? Dræbe ham meget? Nej. Kan man ikke?
tror lige, at jeg lader de der health-ting ligge. Jeg kan ikke finde ud af, om der kommer flere. Jamen, hvad med herhen, knægt? Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder ham knægt. Søn. Hold op! Kravle op! Do you hear that? What is it? We will see. Stay close. Shit. Stay close. Jeg tror ikke, han kan holde så meget tættere på dig, end han er lige nu. Ej, det er en heks. What is that? So we're going towards the scary singing? Oh shit. Gå nu væk. Sæt dig. That was a real revenant. Det kan godt være, det var en revenant, der virkede meget som en heks. Uden dog at være ekspert på området. New skill points. Yes. Hvor er min skill points? Er det der? Hvad foregår der? Skills? Der. Nej, jeg kan købe mig skill points. I see. Til det der, det gør vi da bare. What? Fatter hatten det her. Nå. No. No, never mind. Nå. No. Videre. Videre, videre, videre. Hvad har vi her? Lidt flere. Jeg går ud fra, at vi skal herover. I still don't understand why that man attacked you at our house. I told you, boy. I know nothing more of it. Uh-huh. Kan man ikke. Hvor er man? Hvad kigger du på? Slap af. Hold nu op, mand! I guess we need to get back up there. But how? Follow me. Bare rolig. Jeg ved det. Altså, det vil sige, det gør jeg... Oh shit, det gør jeg ikke, men jeg finder ud af det. Oh shit. Ja, kombor. Kombor. I like it. Så nu vil jeg gerne have den. Tak. Jeg har på fornemmelsen, at den der, den skal ned. På et eller andet tidspunkt, så det kommer den. Earlier, you said people might try and rob us. I'll kill them if they try. If we encounter men, you will stay out of it. Det er vigtigt ud, den der. Ah, det you will stay out of it, boy. Speak no more of this. Uh-huh. Fortæl mig, jeg kan åbne den her. Nej. Det er klart. Hvad? Find hvad? Hold op med at stå og skyde på det. Jeg skulle finde et eller andet. Det finder vi. Ah. Vi skal have den der. Selvfølgelig gjorde det. Hov, du skal læse det der, tror jeg. Kan du ikke læse det der, knægt? Ja, jo, jeg kunne godt skyde det. Ah, det var en. Så skal vi finde to mere. Got it. Got it. Der står der en mere. Ej, så langt kan jeg så ikke kaste. Crap. Kan han skyde det, måske, faktisk? Eller skal jeg bare tættere på? Jeg skal bare tættere på. Thank you!
har på fornemmelsen, den er herinde. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Hvad sker der her? Ej, idiot, mand. Sådan der. Ups, der kommer flere. Kom så, søstreng. Hov. Hahaha. You can't touch me. Kom bare. Tøs. Sådan. Jeg synes, der var et eller andet herovre. Vi kan lige starte med at tage det der. Jeg vil rigtig gerne finde den sidste af de der. Det sidste bogstav, eller hvad fanden det var. Jeg ved ikke. Hvad er det? Ingen ved det. Hvad har du fundet? Sikkert noget godt. Hvad? Hvad kigger du på? Hvad kigger du på? Skal jeg det ind? Boy, over here. It says his name is Hrungnir. Mother, a giant warrior made of stone. Looks like he was in a pretty big battle. Odin's there, Thor, even the world serpent. Oh, Thor must have smashed his head. See? But look, Hrungnir's body squished him. Idiot. Idiot. Okay. Jeg tærer mig, jeg ikke kan finde den sidste. Hov. Boy. Yes, sir. Hvad er det? I've seen this language before. Mhm. Nå. Herinde var den så ikke. Det er sådan udelukkelsesmetoden. Den er helt sikkert herovre. Åh, oh, shit. Nå, kom. Åh, den er der. Yes. Ja. Så er det sgu åbne tid. Vores første er den slags der. Legendary allerede. Apple needs to increase your max health. Det lyder godt.